Ja. I dag har vi 3 tekster fra Gamle Testamente og 3 personer. I formiddags var det Jakob, patriarken Jakob. I eftermiddag er det Biliam, og i aften er det Jonas. Teksten for denne time er fra 4. Mosebog 22. Inden vi læser teksten, vil jeg bede. Og kære Gud og Far, tak at dit ord og dine løfter aldrig rokkes. Og tak at de aldrig mister deres kraft. Tak at om himmel og jord forgår, så består dit ord, og det bevarer sin livgivende og frelsende kraft. Og tak at der indtil din genkomst, Jesus, skal være en menighed, som bevarer troen i deres hjerter. Ved dit ord, som bevarer sin glad tillid til dig, og en glad efterfølgelse af dig, lydhørhed over for din hyrderøst, og en glad troskab mod dit ord. Gud, giv, at vi må høre til den flok. Jeg beder dig for mine egne kære, for mig og min familie. Frels os ved dit ord. Og jeg beder dig for hver eneste, som sidder her. Behold os, Herre, ved dit ord. Trods dine fjenders løgn og mord, som styrte vel fra tronen ned, din søn vor drot, i evighed. Behold os ved dit ord, og behold os i troen ved det, også gennem timen nu. Amen. Biliam er en person, som har fået hele 3 kapitler i Bibelen. Vi har 3 kapitler, som handler om Biliam. Og Biliam omtales 60 gange i Bibelen, fra 4. Mosebog og helt om til slutningen af Bibelen i Åbenbaringsbogen. Og Biliam står sammen med Saul, Judas, Salomo, som en skikkelse, der minder os om frafaldets virkelighed og fare. Biliams vej, det er frafaldets vej. Og derfor er der en stor alvor ved det emne og den tekst, vi skal se på her. Vi talte om det i eftermiddags. Jeg var hjemme hos Johan og Petra, og vi talte om, hvordan mange ting kommer til Færøerne med en vis forsinkelse fra Danmark. En ting, som er meget åbenbart i Danmark nu, er, at vi befinder os i et stort frafald. Det gør vi i folket, men det gør vi også nu ind i missionshusene. Et frafald fra Guds ord, et frafald fra troen på Jesus. De ældste af jer vil være født omkring afslutningen af 2. verdenskrig. Dengang var der i Danmark cirka 250.000 missionsfolk. I dag så er vi næppe mere end 40.000. Vi er reduceret til under 1/5 i løbet af levetiden hos de ældste her. Og vi bliver stadig færre. Der bliver stadig færre, som vil bekende troen på Bibelen som Guds ord og Jesus som alle menneskers eneste frelser. Omkring 2. verdenskrig havde vi omkring 950 missionshuse. Nu har vi omkring 300, og der lukker hvert år en lang række missionshuse. Det er ved at være fortid. Mørket sænker sig. Troens liv dør i hjerterne.
Omkring 2. verdenskrig havde vi 100.000 børn i vores børnearbejde. Nu er vi omkring 5.000. Og det er ikke bare Danmark. Det samme ser vi i Sverige og i Norge. Vi ser det i hele den vestlige verden. Et stort frafald. Min storebror bor i USA. Og der læste jeg for nylig, at 2 ud af 3 unge, som flytter hjemmefra, som I jo også kender det her fra Færøerne, flytter hjemmefra et kristent hjem og en kristen menighed, kommer ikke med i en kristen menighed, der hvor de søger til. Et kæmpe frafald i et land som USA, hvor den kristne tro og menighed har stået så stærkt. Frafaldets kræfter virker mægtigt nu. Og netop det er vi jo blevet lovet. Det sidste, der sker inden Jesu genkomst, er ikke en stor vækkelse, men det er et stort frafald. Og det værste er jo, at det er ikke kun et frafald, som vi kan se ved, at der bliver tomt i missionshuset. Men det Bibelen taler om, er også et frafald ind i menigheden, ind i vores hjerter. Det er det, som jeg talte om i går, vi bliver mindet om på bagvæggen. I vores store foredragssal på Bibelskolen hver dag, at ved Jesu genkomst skal mange i menigheden være der, men ikke have troens liv i hjerterne. Jesus spørger ikke, om han, når han kommer igen, vil finde menigheder. Han vil finde menigheder. Han vil finde kirker. Men vil han finde troen? Men finde troens liv i hjerterne? Det spørger han om. Hvad er afgørende for troens liv i vores hjerter? En ting er afgørende, og det er dit forhold til Guds ord. At du bevarer et åbent hjerte og åbne ører for Guds ord, for det er ved ordet, at troen kommer. Og det er ved ordet, at troen bliver ved at komme. Mange af os kender ordet i Romerne 10:17. Troen kommer altså af det, der høres. Og der var så en, som har meget forstand på græsk. Jeg spurgte her for et halvt års tid siden. Og han kunne bekræfte noget, som jeg havde hørt andet sted. Når der står, at troen kommer, så står det i durativ. Hvad betyder det, Johan? Nej, det er grammatik. Men durativ, det har at gøre med noget vedvarende, noget vedblivende. Troen bliver ved at komme af det, som høres. Du fik troen en gang. Hvordan gjorde du det? Ved at høre. Høre ordet om Jesus. Men troen bliver ved at komme, ved at du hører. Bevares i dette åbne hjerteforhold til Guds ord. Og der er en stor trøst i det. Jeg ønsker at nå himlen med troens liv i behold. Jeg har fået betroet et velsignet ord, som Dan også indledte det med at læse det for os. Et levende ord, som i alt, hvad dette ord siger, leder mig til Jesus og gør ham stor for mit hjerte. Men der er meget i dette ord, jeg reagerer imod. Og her står kampen, om jeg bliver bevaret i et åbent hjerteforhold til Guds ord. Og det er her, at vi skal høre om Biliam. For det er her, frafaldets vej går for ham og for tusindvis og tusindvis og tusindvis af kristne i vores tid. Og når jeg har taget det frem nu, er det for med den bøn, at vi må få hjælp til at blive bevaret i et åbent hjerteforhold til hele Guds ord. Og der vil bevares i troen til Jesus kommer igen. Nu skal vi læse 4. Mosebog 22 fra vers 2, og jeg stopper i vers 22. Vi er inde i en situation, hvor at Israels folk har været på ørkenvandring, og de nærmer sig nu Kanaans land. Og der er nogle folkeslag, som bliver opmærksom på, at dette folk er farligt. De får sejr i deres krige. Og en af dem, der bliver bange for Israels folk, det er Balak. Balak, Zippors søn, så alt det Israel havde gjort ved amoritterne. Og Moab, Balaks folk,
blev grebet af frygt for folket, fordi det var talrigt. Moab gruede for israelitterne og sagde til Midjans ældste: nu vil hele den sværm slikke landet omkring os i sig, på samme måde som oksen slikker markens græs i sig. Balak, Zippors søn, var dengang konge over Moab. Han sendte bud til Biliam, Beors søn, i Petor, der ligger ved floden, i hans folks sønners land, for at tilkalde ham. Han sagde: der er et folk, som er draget ud af Egypten, og nu dækker hele landet. Det har slået sig ned lige over for mig. Kom derfor og forband dette folk for mig, for det er stærkere end jeg. Måske kan jeg så slå det og jage det ud af landet. Jeg ved jo, at den du velsigner er velsignet, og den du forbander er forbandet. Så drog Moabs ældste og Midjans ældste afsted. De havde spåmandsløn med, og da de kom til Biliam, fortalte de ham, hvad Balak havde sagt. Han sagde til dem: bliv her natten over, så skal jeg svare jer, hvad Herren taler til mig. Så blev Moabs stormænd hos Biliam. Men Gud kom til Biliam og sagde: hvem er de mænd, der er hos dig? Biliam sagde til Gud: Moabs konge, Balak, Zippors søn, har sendt dette bud til mig. Se, det folk, der drog ud af Egypten, dækker nu hele landet. Kom og forband det for mig. Måske kan jeg så gå til angreb på det og jage det bort. Men Gud sagde til Biliam: du må ikke gå med dem. Du må ikke forbande folket, for det er velsignet. Næste morgen stod Biliam op og sagde til Balaks stormænd: drag hjem til jeres land, for Herren vil ikke lade mig gå med jer. Moabs stormænd drog afsted, og da de var kommet hjem til Balak, sagde de: Biliam ville ikke følge med os. Balak sendte andre stormænd afsted. De var mægtigere og mere ansete end de forrige. Da de var kommet til Biliam, sagde de til ham: dette siger Balak, Zippors søn. Sig dog ikke nej til at komme til mig. Jeg vil betale dig rigeligt, og jeg vil gøre alt, hvad du siger til mig. Kom og forband dette folk for mig. Biliam svarede Balaks mænd: selvom Balak giver mig alt det sølv og guld, der kan være i hans hus, kan jeg ikke gøre noget som helst, der går imod Herren min Guds befaling. Men bliv I nu her i nat. Jeg skal få at vide, hvad mere Herren har at sige til mig. Gud kom til Biliam om natten og sagde til ham: hvis mændene er kommet for at tilkalde dig, så stå op og gå med dem. Men du må ikke gøre andet end det, jeg siger dig. Så stod Biliam op næste morgen, sadlede sit æsel og drog afsted sammen med Moabs stormænd. Men Gud blev vred over, at han tog afsted. Og Herrens engel stillede sig i vejen for ham, da han kom ridende på sit æsel, ledsaget af sine 2 tjenere. Biliams vej væk, den begynder her, hvor Balak sender bud til ham, for at han skal forbande Israels folk. Og vi læste, at Biliam som profet vender sig til Herren, og så får han i vers 12 et svar fra Herren. Og så overvej, om det her svar er svært at forstå. Du må ikke gå med dem. Du må ikke forbande folket, for det er velsignet. Er det svært at forstå? Det er tindrende klart. Israels folk er under Herrens velsignelse. Derfor må Biliam ikke forbande dem, og han må ikke gå med Balaks mænd. Men det svar har Biliam det svært med. Det er helt tydeligt. Han er i en situation, hvor han har fået et ord fra Herren, som han nu skal give videre. Men han ville hellere have haft et andet ord. Han våger ikke at trodse Gud,
Men han vil på den anden side heller ikke stille sig frem som en sand profet og gøre sig til ét med Herrens ord. Og myndigt og klart sige det videre, som Gud har sagt. Og derfor så vælger han at svare, som han gør i vers 13. Drag hjem til jeres land, for Herren vil ikke lade mig gå med jer. Hvis du fik det svar, hvad vil du så tænke? Hvad er det, Biliam siger her? Drag hjem til jeres land. Herren vil ikke lade mig gå med jer. Det, som Biliam lader skinne igennem, det er jo, at han bremses af Gud. Gud tillader det ikke. Men han mere end antyder, at var det ikke for det Gud sagde nej, så kunne han meget vel selv have ønsket at gøre det, som han nu bliver bedt om. Men Gud tillader det ikke, desværre. Og så er det, jeg utrolig godt kan genkende mig selv i Biliam. Der er så mange ting i Guds ord, som jeg ikke våger at trodse. Men jeg vil heller ikke gøre mig til ét med det. Og derfor så vælger jeg at gå ud på Biliams vej. Det er i hvert fald det, jeg er fristet til. Og sige, at jeg forstår dig meget godt. Jeg forstår godt det, du ønsker. Jeg forstår godt det, du siger. Jeg forstår meget godt din tankegang. Og jeg føler egentlig meget ligesom dig. Men Gud siger desværre nej. Og så er der en af vores kære gode venner, som vælger efter mange års overvejelse at flytte sammen med en af sit eget køn. Det er en, som har været rigtig, rigtig meget i vores hjem, og vi har talt meget om de ting. Og han har forklaret, hvordan han har det. Og vi føler med ham. Og så er det så nærliggende at sige, jeg forstår dig godt. Stod det til mig, men det gør det ikke. Jeg forstår dig godt. Mit hjerte forstår dig godt. Men jeg har at gøre med en Gud, som har et andet hjerte. Og han tillader det ikke. Det forstår du vel. Her kan jeg ikke gå fra Guds ord. Hvad opnår jeg, når jeg siger det sådan? Jeg opnår noget for mig selv. Jeg opnår, at vreden ikke retter sig mod mig. Jeg går fri. Så kan vreden rette sig mod Guds ord, og vreden kan rette sig mod den Gud, som taler her. Men jeg går fri. Jeg forstår dig jo godt. Jeg har et varmt hjerte. Jeg har et kærligt hjerte. Jeg har nok også et varmere og kærligt hjerte end Gud selv. Men han siger, og så må du rette din vrede mod Bibelen og mod Gud, men jeg er gået fri. Ikke sandt? Kender du det? Når jeg oplever det her, så er der et spørgsmål, der rejser sig for mig, og det er, hvorfor er det kærligt, det Gud siger? Hvorfor er det kærligt?
Gud har et hjerte, der er langt mere kærligt end mit hjerte. Ved mig, om jeg tror, at jeg har et bedre hjerte end Gud. Han er kærlighed. Hans kærlighed er vis og dyb, og har bragt ham til korset for os. Ved mig, om jeg tror, at jeg har et varmere og kærligere hjerte end Gud. Og jeg må så spørge, hvorfor er det kærligt? Vi er skabt til kærlighed. Vi er skabt til at få børn i kærlighed. Vi er skabt til, at vores børn skal vokse op i et hjem, hvor far og mor elsker hinanden. Og hvor far og mor lover at blive sammen, og hvor de kan være trygge ved det, vores børn. Og den onde hader det. Og han løber storm mod dette ægteskab. Det skal smadres. Det skal ødelægges. Og det vi skal åbne for nu, det er ikke én samlivsform, men det er mangfoldigheden af samlivsformer. Og så kan vi undergrave ægteskabet. Og på alle mulige planer løbes der storm mod det ægteskab, der er kærlighedens rum. Givet af Gud i kærlighed er omsorg for os. Jo, men hvad så med dem, der har det sådan i deres følelser? Ja, de bærer det tungeste kors, tror jeg, i den kristne menighed. Er der nogen, vi skal bede for, så er det dem. Er der nogen, vi skal have omsorg for, så er det dem. Hvor ofte beder du for dem? Tag dem med i din bøn, dem der bærer det kors. Det er svært nok at leve alene. Men den, som hvis følelser er rettet mod nogle af det modsatte køn, har dog håbet og drømmen. Men her er der nogen, som for de fleste, eller for i hvert fald manges vedkommende, ikke kan have den drøm og ikke have det håb, og de må gå alene med deres sorg. Beder vi for dem. Men hvorfor er det kærligt over for dem? Hvorfor er det kærligt over for dem, det Gud siger? Prøv at slå op i Romerbrevet. Kapitel 1. I slutningen af kapitlet, der opregner Paulus en lang række af synder, som kommer til at kendetegne det samfund, som vender sig fra Gud. Herunder også den homofile praksis. Vers 26. Deres kvinder udskiftede den naturlige omgang med den naturstridige. Ligeså opgav mændene den naturlige omgang med kvinder og optændtes af deres begær efter hinanden. Mænd levede skamløst med mænd. Men det er så nævnt som et af mange eksempler på den gudløshed, der kan finde plads i vores liv. Og det er bestemt ikke det eneste. Men det, som er tankevækkende her, det er det, som står til allersidst i det her afsnit og kapitel. Hvad er det, der står? Vers 32. De ved, at Gud har bestemt, at lever man sådan, fortjener man at dø. Alligevel lever de ikke bare selv sådan, men bifalder også, at andre gør det. Hvad er det, Paulus vil sige? Der er ingen, hvis følelser er rettet mod deres eget køn, som ikke ved i deres sind og samvittighed, at dette er galt. Paulus taler i den her sammenhæng om, at Gud har lagt sin lov ind i deres hjerter. De ved det godt. De ved det galt. Og de må trodse, og de må undertrykke, og de må ødelægge deres egen samvittighed for at gå ud af den vej. Og derfor har de så stærkt et behov for, at vi andre siger, det forstår vi godt. De har så stærkt et behov for, at vi anerkender det og bifalder det. Fordi det er så svært for dem, de ved i deres samvittighed, det er galt. Og de skal ødelægge deres samvittighed for at gå den vej. Min kones bror er psykiatrisk læge. Han fortalte om en samtale, han havde med
med en vaneforbryder. Han var kriminel, han røvede, og han gjorde det igen og igen. Nu var han så endt i det psykiatriske system af en eller anden årsag. Og så talte min svoger altså med ham om dette mønster i hans liv. Og så spørger han til ham, da du første gang begik dit første røveri, hvordan havde du det med det? Og siger han, jeg bliver irriteret, når du stiller det spørgsmål. Jamen, jeg stiller det alligevel. Hvordan havde du det med det? Jamen, det havde jeg lidt dårligt med. Hvad så med det næste? Der var det lidt nemmere. Men hvad så nu, efter disse mange røverier? Er der stadigvæk noget i dig, der siger, det er galt? Ja. Og så siger min svoger, det er det mest dyrebare, du har. Det er det, der gør dig til menneske. Tag vare på det. Det må du ikke lade ødelægge. At du har en samvittighed, hvor der er sammenhæng, hvor du ved, at der kan være en sammenhæng mellem det, du ved er ret, og det, du gør. Tag vare på det. Ødelæg det ikke. Og det, som er Paulus' budskab her, det er virkeligheden for alle dem, som vi har så tæt på os. Vi må hjælpe dem til at bevare sig selv sunde som mennesker og som kristne i troskab mod deres samvittighed. Og det gør vi ikke ved at sige til dem, stod det til os, så var det anderledes. Det er ikke det, de har brug for at høre. De har brug for al den støtte og hjælp, vi kan give dem til at bevare sig selv i troskab mod den lov, Gud har lagt ind i deres samvittighed. Så de kan bevare sig selv som mennesker. Det har de brug for. Det er kærligt. Det er kærligt. Og så er der 2 af vores gode venner, som går fra hinanden. De er med i menigheden, og de vil skilles. Og i sådan en situation, så vil der altid være mange gode grunde. Og der kan også være grunde, som nødvendiggør, at man flytter fra hinanden for en tid. Er der tale om overgreb mod koner og børn, det har vi også oplevet tæt på, så kan det vel sågar være nødvendigt at blive separeret, for at manden ikke skal få adgang til børnene. Men Guds ords tale er tindrende klar. 2 kristne kan aldrig blive skilt. Skilsmisse mellem 2 troende er ikke en mulighed. Jo, hvis den ene er utro, ja. Så må I med Paulus' ord søge for livet. Men hvis den utro part ikke vil opgive sin utroskab, så er der jo 3 i ægtesengen, og det skal der ikke være. Og så er det bedre at blive skilt. Men så er der jo kun 1 kristen tilbage, ikke sandt? Så er der jo netop tale om, at der er en, som ikke længere er kristen. Den, som kræver en skilsmisse, bryder ægteskabet, og det kan kristen ikke gøre. Den, der kræver en skilsmisse, siger, nu vil jeg bryde ægteskabet. Jeg vil bryde det løfte, jeg har aflagt for Gud og mennesker. Og det vil jeg. Og I skal støtte mig i det. I skal høre mine historier om, hvordan jeg har det. Og så skal I støtte mig i det. I skal nikke. Og I skal sige, vi forstår det godt. Og så skal vi undlade at læse Guds ord. For Guds ord kalder os til noget andet. Og lytte. Og hjælpe. Og støtte i god tid, inden det sker. Og når det er sket. Giv al den støtte og hjælp, vi kan, til at de 2 kan finde sammen igen. På tilgivelsens grund. Og hvor er det nærliggende at handle som Biliam? Jeg ved godt, hvad Gud siger. Jeg forstår dig godt.
Jeg har så varmt et hjerte. Jeg er så kærlig og god og forstående. Og jeg er med på, at vi lægger Guds ord fra os nu. Og så støtter jeg dig i at bryde ægteskabet og gå frafaldets vej. Det støtter jeg dig i. Og når jeg støtter dig i det, så går jeg selv den vej. For jeg bryder jo selv med Guds ord. Vi er bibeltro. Men vi kan ikke være bibeltro et liv igennem, uden at denne troskab sættes på prøve. Og Biliams vej er så utroligt tillokkende for os. Hvad er det, jeg opnår, når jeg viser denne varme forståelse? Jeg opnår, at vreden ikke retter sig mod mig. Og hvis der er en vrede, så retter den sig mod Gud, og jeg går fri. Men prisen er uhyggelig stor. For dem, jeg har med at gøre, de kommer ikke til at møde Gud gennem mig. Den Gud, som elsker dem med en dyb og evig og vis kærlighed. Og hvis ord forener kærlighed og omsorg og hellighed, og hvis ord altid tager sigte på vores sande og evige vel, den Gud møder de ikke. Og derfor så får de ikke hjælp til at blive frelst. Det er prisen. Jeg går fri. Og de støttes på frafaldets vej. Og prisen er høj for mig, for jeg bryder selv med Guds ord og følger dem. Hvad er Guds kald? Guds kald til os er at gøre os til et med Guds ord. Og så lære, hvad det vil sige, når David i sin salme formulerer det på denne her måde. Salme 69, vers 10. Mig har spotten ramt fra dem, der spotter dig. Ikke sandt? Mig har spotten ramt fra dem, der spotter dig. Det er mit vilkår som kristen at gøre mig til et med Guds ord, så når folk reagerer mod Guds ord, så reagerer de mod mig. Jeg kan ikke gå fri her. Jeg må gøre mig til et med det ord. For det er frelsens ord, og nådens ord, og kærlighedens ord, der ser langt videre, end jeg gør i min kortsynede, indbildte, større kærlighed end Gud. Men skal jeg ikke have lov at være ærlig om mine følelser, og hvor svært jeg kan have det med Guds ord? Jo, det skal du være ærlig om over for Gud. Du kan læse Jeremias' bog, og så kan du se, at Jeremias han er hudløst ærlig om, hvor svært han har det med at tale dette ord. Og stå med det. Herrens ord bringer mig dagen lang kun spot og spe. Men når han så træder frem med Guds ord, så taler han ikke om, hvor svært han har det med det ord. Så taler han det ord med myndighed og klarhed og kærlighed. For han ved, at det er det ord, mennesker har brug for at komme ind i et ret forhold til Gud. Troskaben mod Guds ord koster. Og den koster, at vreden mod Gud retter sig mod mig. Og så får jeg brug for at tale med Gud. For det er hårdt. Ja. Hvad er det, der kendetegner Biliams svar? Han ønsker ikke at gøre sig til et med Guds ord. Og så er der en ting mere, der kendetegner hans første svar her. Og det er fortielsen. Der er noget, han ikke siger. Hvad var det, Gud sagde? Gud sagde, Israels folk må ikke forbandes, for de er velsignet. Det skal du sige. Men det siger han jo ikke. For hvis han siger, at Israels folk er velsignet, så siger han jo samtidig, at Balak og Moab er forbandet. Ikke sandt? Israels fjender, som ønsker at udslette dem. De er forbandet, men det siger, og det vil Biliam ikke sige.
Kan du genkende dig selv i det? Vi talte i går om en af de gamle storture med Bibelskolen. De gik for en generation siden, så gik de til Jylland, så på et tidspunkt så gik de til Holland, og nu går de til Israel og Tyrkiet. Men på en af disse ture hjem fra Holland, der sad jeg i bussen sammen med en chauffør. En nat på vej hjem fra Holland. Og jeg kan ikke huske, hvordan vi kom ind på det, men han er opmærksom på, at vi er kristne, vi tror på Bibelen. Og så på et tidspunkt, sådan en nat der, hvor hele bussen ligger og sover, hvor jeg sidder og taler alene med ham, så stiller han så et spørgsmål, som kommer overrumplende på mig. Men tror du så, at jeg, som jo ikke tror på Jesus, at jeg så kommer i et evigt helvede? Og jeg var ikke forberedt på spørgsmålet. Men jeg tror ikke i mit liv, at jeg nogensinde har ventet så længe med at give et svar. Jeg var på vej flere gange, kan jeg huske, men der går så lang tid med at give svaret, for der er jo kun én ting at sige. Men her sidder jeg ved siden af en mand, som er et levende menneske. Og jeg vil nu give ham det svar. Du er på vej mod en evighed i helvede. Og jeg føler ikke, det er kærligt at sige det. Ikke sandt? Hvem er det, der taler mest om helvede i Bibelen? Det gør Jesus. En af vores elever på LMH reagerede i en time og sagde, at Jesus han taler om himlen. Han taler om himlen. Faktisk taler Jesus dobbelt så meget om helvede som om himlen. For han elsker os. Han vil vække os. Han vil frelse os. Hvornår bliver der vækkelse? Jeg kan huske, vi havde det spørgsmål op under en ledersamling i København, da jeg var ungdomsleder. Vi havde fået Hans Erik Nissen ind og holdt en time om det. Hvornår bliver der vækkelse? Der bliver vækkelse, når vi ikke længere kan bære og se de vantro gå mod fortabelsen. Så begynder vi at bede. Så bliver det en nød for os at vidne for dem og gøre det tydeligt for dem, hvor de er. Og så kan vi tale om det med et ægte vidnesbyrd, fordi det er levende for os selv. Men når vi lukker øjnene for det, når vi lukker ører og hjerter for det, så beder vi ikke. Og så vidner vi ikke. Jeg har været meget forsigtig med vores drenge, når jeg har skulle læse bibelshistorie med dem, og med den virkelighed her. Men så en aften, da Jonathan han er omkring 6 år eller sådan noget, så kommer vi ind på det med den nye jord. Og så kommer spørgsmålet, far, dem som så ikke tror på Jesus, kommer de så ikke med på den nye jord? Nej, siger jeg. De kommer et andet sted hen så? Ja. Og det er ikke godt at være? Nej. Far, siger han så. Og så nævner han navnet på en, vi beder for hver dag, en som er helt tæt på i familien, og som ikke længere lever som en kristen. Så siger han, du må gå ind og ringe til ham nu, og så må du fortælle ham om Jesus. Ja. Det er virkeligheden. En virkelighed, vi lukker øjnene for. Og det er en virkelighed, vi heller ikke kan bære at have åbne øjne for hele tiden. Men jeg tror ikke, at vores problem er, at den virkelighed fylder for meget hos os. Ikke hos mig i hvert fald. Jeg har brug for at læse de tekster igen og igen og minde mig selv om det er virkeligheden for ham. Og hver gang jeg bliver mindet om det, så tvinges jeg til at folde mine hænder og bede for ham. Og så bliver det klart for mig,
at når jeg så får spørgsmålet, og en spørger, er det virkeligheden? Ja, det er det. Og det er derfor, du har brug for Jesus. Det er kærligt at sige det. For hvad er vækkelse? Vækkelse er jo, at jeg vågner. Og hvad er det første, der sker med dig, når du vågner om morgenen? Det første, der sker med mig, når jeg vågner om morgenen, som nu, da jeg vågnede på sømandshjemmet her i morges. Det første, der sker med mig, det er, at jeg gør mig klart, hvor er jeg? Når det er her, jeg er. Klaksvik. Sømandshjemmet. Ja. Vækkelse er, at vi vågner op og ser, hvor vi er, og hvor har mennesker brug for at se, hvor de er. Og at sige det til dem, det er kærligt. Men det koster. Biliam vil ikke sige det. Og så fortsætter han af frafaldets vej. Det her, det er naturligvis først og fremmest talt til os, som er forkyndere. Men det har et bud til os alle sammen. Men vi har et særligt kald som forkyndere til at prædike det, som kan tjene til vækkelse og omvendelse og frelse. Og jeg tror ikke, vi har noget større behov i dag, vil jeg sige i hvert fald. Jeg kan ikke se noget større bedeemne end i Danmark med det frafald, vi har, end at vi må bede om en generation af unge forkyndere, som vil prædike med varme og med kærlighed og med evangelisk tone til vækkelse og frelse. For der er så mange, der gerne vil holde gode prædikener, som alle kan være glade for og nikke til, og kan gå hjem fra, og ingen er såret. Ingen er urolige. Alle har det godt. De falske profeter, siger Martin Lloyd Jones i sin kommentar til bjergprædiken. De falske profeter skal kendes på, hvad de ikke siger, snarere end hvad de siger. Den falske profet kommer i forklæder. Han har et smukt, behageligt og trøstende budskab. Han er alle til behag, og alle taler godt om ham. Når du lytter til ham, får du indtryk af, at alt er grundlæggende godt. Han siger aldrig noget, som gør dig virkelig urolig eller bange. Og derfor fortsætter du med at leve uden bekymring for, om du er frelst. Den falske profet fortæller dig meget sjældent noget om Guds hellighed, retfærdighed og vrede. Han får aldrig nogen til at bæve ved tanken om den ophøjede og frygtindgydende Gud, vi har med at gøre. Det er ikke, fordi han benægter Guds hellighed og vrede. Det er ikke det, der er problemet. Nej, problemet er, at han aldrig forkynder disse ting. Han siger intet, som er åbenbart forkert, men han undlader at forkynde det, som er sandt og ret. Det er derfor, han er en falsk profet. At skjule sandheden er lige så forkasteligt og lige så meget under Guds dom, som at forkynde åbenbare vranglærer, for det fører mennesker i undergang. Gud giver os en ny generation af unge forkyndere, som har nød for menneskers frelse, og vil tale vækkelsens og frelsens ord, som ved Guds ånd taler det med varme og kærlighed og evangelisk kraft. Om jeg kunne efterlade det som et bedeemne her hos jer, så ville det være hele turen for mig til Færøerne være. En generation af unge forkyndere, på Færøerne og i Danmark, som får nød for menneskers frelse og får et budskab fra Herren, og vil tale dette budskab med varme og kærlighed og evangelisk klarhed og kraft. Hvor har vi brug for det? Det kan tjene os til bevarelse midt i frafaldet. Jeg vil gerne have sagt lidt mere om det sidste svar, som Biliam giver. Men
Jeg tror ikke, jeg skal gøre det. Det var egentlig det, jeg gerne ville have været fremme med. Men jeg lader det blive ved det her. Der er mange dele af Guds ord, som vi i vores følelsesliv reagerer mod og ikke forstår. Og når vi oplever det, så er det utrolig vigtigt, at vi spørger, hvorfor er det kærligt og godt, det Gud siger? Og hvorfor er det kærligt og godt, at Gud vil have det sagt? Og lad dig ikke nøjes med noget mindre end et svar på det. Det, som er så nærliggende for os at sige, det er, jeg oplever ikke det kærligt og godt. Det vælger jeg at lægge til side. Og hvad er det andet end ulydighed mod Guds ord? Og så er der et brudt forhold mellem mit hjerte og Guds ord. Og ved du om dig selv, at du har været utro mod Guds ord? På det område, jeg har talt om her eller på andre. Så tag dette løfte til dig. Er du utro, så er Gud tro. Og hvad betyder det? Du får lov at komme tilbage til hans ord. Og har du svigtet det ord, så vil Gud tale til dig igen. Og han vil lede dig igen til Jesus. Og han vil begynde forfra med dig på nådens grund. Gud giv, at det må ske, så at I bevarer sit åbent hjerteforhold til hele Guds ord. Og i lydhørhed over for det, for det er det ord, der holder os i live i troen på Jesus ind til målet i himlen. Lad os bede. Kære Gud og Far, tak, at om vi er utro, så forbliver du tro. Og du bliver tro, når vi igen vender os til dit ord og siger, Gud, du må sige, hvad du vil, og vi vil bøje os for det. Og det vi ikke forstår, det vil vi bede om noget til at tro, og til gradvist at forstå bedre og bedre. Hvorfor alt i dit ord er sandhed, og alt i dit ord tjener til vores sande og evige vel. Tak, at det er virkeligheden. Bevar os ved dit ord, Gud, og ved det i troen på Jesus. Amen.